Ved du hvad, Pete? I dag, ikke? Ja. Der har jeg faktisk en overraskelse til dig. Okay. Kan du gætte på det? Nej. Du har jo snakket rigtig, rigtig mange gange om, at du har et dårligt hold. Jeg kan huske, da vi spillede vores første kamp mod hinanden, der så jeg også et hold. Det var ikke særlig godt. Så tænkte jeg lidt over der, hvordan kan du få et bedre hold og sådan noget? Og så nu kommer jeg frem til, ved du hvad? Jeg giver Pete en forsinket julegave. Kan du gætte på det? FIFA points. Lige præcis, Pete. Jeg har købt nogle koder til dig, som vi skriver ind på din account, og så skal vi åbne for pakker. Er det en aftale? Åh, ja, det synes bare fedt. Er det fedt, Pete? Ja, det er. Skal vi åbne dem på min også? Vi skal åbne på din account. Det er kun til dit hold. Altså, jeg har købt den til. Åh, det er. Åh, nu går man løs. Nu går en plads. Gør du det? Ej, det er bare fedt, Pille, fordi så tænk på, så kan vi jo spille kampe mod. Jamen, seriøst, jeg svæver. Jeg svæver, hvis jeg pækker Messi, og det er ikke engang til dig, det er til mig. Det er til dig, ja. Hvis jeg pækker Messi, seriøst, jeg går mor. Det kan jeg godt forstå, Pille. Jeg kutter simpelthen lige hurtigt ind her, gutter og gutinder, og det er altså fordi, at jeg har et kæmpe announcement. Jeg har simpelthen lavet mit eget Pivkan merch sammen med min editor, Johannes, som I nok også kender. Vi har arbejdet på det i rigtig, rigtig mange måneder nu, og det er altså det her, det er blevet til. Vi kommer til at sælge forskellige hoodies og t-shirts og ting og sager, og jeg synes egentlig bare, at I skal gå ind og tjekke det ud, fordi jeg er virkelig, virkelig glad for resultatet, så jeg håber, I vil støtte op om det. Det skal siges, at det er inde på dingomerch.com. Det bliver købt, som I kan se det heroppe. Og udover det, så kommer jeg altså til at streame 12 timer i streg den 8. februar, hvor jeg releaser det her fantastiske merch. Så jeg håber egentlig bare, at I vil tune ind, snakke lidt med mig, hygge lidt. Måske få købt en t-shirt eller to eller en hoodie, og så må vi ellers bare se, hvordan det hele går. Jeg glæder mig i hvert fald til den 8. februar, det håber jeg sikkert. Nyd videoen, og så ses vi ellers bare den 8. februar. Men jeg har simpelthen købt altså 24.000 FIFA points, så det vil sige, at du kan åbne 1200 kopakker. Det er det, der er i storen lige nu, så du kan åbne 1200 kopakker, og der må ikke vi få en, der er god der. Tror du ikke det? Det er nemlig holde kajsåbe, det er lige præcis det, der er fint. Ja, jeg slår på en lille, så jeg ved jo, hvad du ganger rundt og siger. Hvor stor er din pivekværn? Den er rigtig stor. Den er rigtig stor. I centimeter. I centimeter? 40. 40 centimeter. Er en halv meter nok, vil jeg faktisk sige. Jeg var hjemme for at se, om jeg kunne få sin pivekværn, ikke? Ja. Så fandt jeg en, man kunne have stående på sit værelse. Og hvor stor den var? Nej. Så kan du have en pivekværn, der er 1 meter høj. 1 meter? Det er 1 meter. Det er på højde med mig. Det er noget af en pebekørn, Pete. Jeg skal lige spørge dig noget. Ja. Skal jeg selv betale? Skal det er ikke noget med nogen penge eller noget? Det er intet med dine penge. Jeg har selv købt de her points. Og så nu skal vi bare lige overføre dem. Så kan du egentlig bare åbne. Så okay. Det er bare lige det, vi skal gøre nu. Det der simpelthen sker her, gutter, det er søde, lækre, dejlige Pete. Han har simpelthen fået muligheden for her at åbne 1200 pakker, fordi at jeg har altså givet ham 1500 kroner til at pakke, fordi jeg tænkte, Pete, han skal simpelthen have et godt hold. Og det har du altså muligheden for at få nu, Pete. Hvordan føles det? Det skal jo lidt, altså. Men nu skal vi ikke jinx den jo. Vi skal få noget godt før, fordi man har jo set nogle gange før, hvor man har åbnet rigtig mange pakker og fået noget dårligt. Så det håber vi ikke sker nu. Yes. At vi er der, vi krydser alt, hvad vi overhovedet har. Okay. Og jeg skal bruge FIFA på en, for jeg slet ikke. Kom så, Pete. Det er nu, Pete. Ej, jo, måske. Ej, det er bort. Det er bort. Usa Badato, er han god? Usa, han er fin. Skal jeg gøre resten med den magiske bamse? Ja, jeg tænker, at din magiske bamse, han skal i gang. Ligesom jeg har min magiske pebekørn, så har du en magisk bamse nu. Hvad hedder din bamse egentlig? Bo. Og alle dem, jeg pækker her, jeg pækker dem ikke til dig. Jeg pækker dem til mig selv, ikke? Det gør du nemlig. Alt du pækker nu, det går direkte til dig. Kom så, Pete. You can do it, baby. Kom så, Bo. Kom nu. Er det Bo, du åbner? Ja, der er Bo. Det er Bo, der åbner. Kom nu, Bo. Ej, der er Bo. Du pækker på. Der er Bo, heldigvis. Fuck, held det der, Bert. Netto. Okay, så Bo har pækket 85. Oh. Hvad synes du om pakken? God. Ja, den er udmærket. Det er en udmærket pakke, det der, Pete. Man kan ikke klage helt vildt. Hvad? Ja, så Pete. Hvorfor kommer der ikke brugt af? Jamen, der skal nok komme dyle. Sylle. Det er en shout-out til en, jeg går i skole med Sylle. Er der en, der hedder Sylle, du går i skole med? Ja, jeg kalder ham Sylle. Shout-out til Sylle, så. Ja, den gemmer vi den her, så bare til Nordpolen med dem der. Er transferlisten så Nordpolen og Kvitsa eller Sydpolen? Ja, det er det. Lige præcis. Walk-out. Walk-out. Fra Sili! Mormand! Sili! Hvad er det? Hvad er det?
Stærk beat. Ederson. Ej, det er altså en god pakke det der, Pete. Det er en af de bedste målmænd i hele verden. Men jeg har jo ikke nogen målmand på blodet, så det er jo god pakke. Det er jo derfor, det er perfekt jo. Så, Pete, kan jeg få back to back walk-up? Please, walk-up. Øj. Nej, jeg prøver. Ja. Angriber. Åh, en fuck! Maynard, han er flot hård. To. Back to back. To infors. Back to back. Og ved siden af det ligger verdens stolteste fodboldspiller. Han er verdens stolteste fodboldspiller. Jeg fik stress. Hvorfor? Fordi det eneste han kan, det er at finde ud af at danse. Kan du høre mig? Jeg kan ikke lige høre dig lige nu, Pete. Kan du høre mig? Hallo, Pete. Hvad? Fordi jeg elsker Cristiano Ronaldo, og han er 99 rated, umuligt. Det, tror du ikke, det der kort, det er virkelig godt? Pack, du fyrer bare, Pete. Go. Kom nu, Pete. Hvem vil du gerne pack? Mbappe. Okay. Mbappe kommer der. Mbappe. Ej. Væk til månen med dem. Det er sgu da en helt draft-pakke, jeg får her. Det er det nemlig. Bum. Ses. Så er den nye 100k pakke, Pete. Kom nu. Du får en Christi nu. Hvad svæver, hvis jeg får en? Jeg går. Walk-out. Go, du har altså packlock, Pete. Det har du altså. To walk-offs i en pakke. Der var også Müller, hvis du så det. Thomas Müller? Ja, du fik både Tastikken og Thomas Müller. Ved du hvad, jeg skriver nu her med store bogstaver? Hvad skriver du? Jeg skriver bare, what the f***? Ej, det er altså sindssygt. Prøv at tænke, du har fået to af spillets bedste målmænd nu. Du har fået Ederson, og den bedste, ved du godt, Tastikken, han er den bedste keeper i hele FIFA 20. Sindssygt. Sådan der, kom nu, Pete. Vi laver en ikke-kick. En ikke-kick. Skal vi kigge nu? 3, 2, 1. Jeg var blevet trollet så meget, du kan godt blive kigget, Pete. Tsenko! Åh, vi fik også Tsenko. Og Dele Alli også, Pete. Otto, giv mig ham. Var det Otto, du pakkede ham med? Otto, du stopper det. Jeg er i gang med noget. Så, vi skal have walk-up. Nej, det er borgeren. Brasilien. Ja, for. VB. Oh, Alex Telles. Det er altså et godt kort, Pete. Jeg synes, jeg skal gemme ham. Ja, jeg synes, du skal gemme dem alle sammen, når du har ham allerede. Ja, vi kan bare se mig på transfer. Det er nemlig rigtig godt ting. 200 IQ der. Og du tænker på, at alle de spillere, der vi har gemt, dem kan du altid sælge senere, så du får coins. Så du får masser og masser af coins i banken, bare roligt. Det er jo godt. Tyskland, sætter bare. Hvad fanden er det? Hvad sker der for mig? 87 rated walkout, Pete. Fuldstændig sindssygt. Det er det. Kimmich. Kig ved siden af, Pete. Du fik lige 3 walkouts i én pakke. Pete. Og syle igen. Fanden er chancen. Måske du skulle ikke kviksel ham. Okay. Ja. Ej, det er så fint, Pete. Han går ikke for så meget alligevel. Væk med Syle, væk med ham. Vi skal bare sidste pakke, faktisk. Dybe vejrtrækning. Det er godt at høre, Pete. Kom så. Blå farve. Ej, jeg er fandme dårlig også. Så får vi en 82 rated, sådan til kan bumse, Sule. Er vi enige om, det er en bumsemand? Jeg synes bare, du skal kviksælge hele Mulevitten i protest. Er det ikke det, vi gør? Så får du 15.000. Ved siden af, der er der også nogle okay pakker, faktisk. Dem kan du åbne. Dem her? Ja, de er okay, dem der. Men du lover ikke nogen brugere. Det lover jeg ikke. Det tør jeg aldrig, når det er FIFA. Der tør jeg ikke love noget som helst. Man kan ikke regne med i, det kan man altså ikke.
I hvert fald Borg. Gazenko, nej, ikke Gazenko! Ej, 4-4-3-3, det er okay, Fie. Ja, men vi har jo fået her back-to-back, mand. Ja, det er rigtigt. Det kunne godt blive en bedre pakke. Det kunne også være en værre pakke. Vi varmer bare op til næste pakke. Nøj, det er i hvert fald Borg. I hvert fald Borg. Ja, skip lige præcis. Det er spansk. Væk med det. Nordpolen eller Sydpolen. Okay. Dude, jeg har aldrig grint. Seriøst, du fatter ikke, hvor taknemmelig jeg er, mand. Jeg har fået over 100 kroner. Nej. Ja, du har over 100 kroner, det er sindssygt. Og du tænk på, du kommer til at have over 200-300 kroner, når du får alt solgt. Du kommer til at have en lille halv million, når du får alt solgt. Åh, det går langs. Nej, det går overhovedet ikke langsomt. Det går desværre. Nu hammer det hurtigt. United! United! Hvad sker der? Skal vi ikke lige give dem klap selv? Skal vi L2 eller R2? Du har bestemt L2. Allerede, kan jeg se. Jeg skal bare sige prøveklik. Så bruger vi alle FIFA points. Prøv at overveje, hvis Christy ligger her. Hvis Christian Ronaldo timer 4 ligger der. Det kan jeg fortælle dig, det er chancen er ikke særlig stor. Det er Sydpolpakke. Det er fuldstændig enig i vidt. Hvad er fitness er der? Dem skal vi måske igennem. Men ved du hvad, jeg har alligevel over 100, så vi kan bare binge binge. Jeg kan lide stilen, Pete. Du er bare kold og kynisk med coinsene. Du kaster rundt med dem. Tusind tak til alle jer, der så med endnu en gang. Det var fornøjelse, og vi har altså haft Pete med på kanalen. Hvad er det tredje gang nu, Pete? Ja. Det er faktisk. Ja, det er det faktisk. Det er faktisk tredje gang, Pete. Han får lov til at være med. Det er altså fornøjelse altid at have dig med, Pete. Så jeg er glad for, at du vil være med endnu en gang. Og i dag, der var det altså pakker på din kanal. Det håber jeg, at du synes, det var okay. Mm. Godt nok. Må jeg bare give et shout-out til 2 venner? Du må give et shout-out til 5.000 venner. Inden jeg slukker videoen, så vil jeg lige give et shout-out til nogle af mine venner, der hedder Arthur og Jonas. Arthur og Jonas? Ja, Arthur og Jonas, de så. Altså igen, de er der sgu, når jeg er klar, når jeg kommer hjem fra skole og aften i morgen, så står de sgu klar, hvis vi er udskiftet. Er det rigtigt? Ja. Ej, det er altså godt at høre. Så skud til Arthur og Jonas. Skal vi lige give dem en hånd, Pete? Må jeg lige give et til shoutout? Ja, du må gerne give et til shoutout. Så vil jeg lige til sidst give et shoutout til alle de spillere, vi har pækket. Til sidst, så klapper mig og Pete. Jeg tror aldrig, at vi stopper med at klappe. Og så vil jeg lige bare sige, I må have det godt, sov godt, når jeg kommer dertil, og så ses vi bare i min næste video.